Krybdyr og slanger er populære kæledyr, men for nogen kan det være roden til en menneskelig tragedie. Erik har haft en slange, en pythonslange. Vi møder ham i hans lejlighed oven på et spillested i Odense. Det bedste kæledyr, jeg nogensinde har haft. Jeg har haft hunde, jeg har haft kaniner, jeg har haft sågar haft rotter og mus. Men rot var simpelthen det største, der er hændt i mit liv. Og nu er den væk. Vi fik jo slangen tilbage, efter vi havde fundet ud af, at slangen havde været nede på Dexter. De kom op med den midt under et arrangement, faktisk. Vi har spurgt en dyrehandler om, hvor man finder en slange. Skal man gå på jazzklub? Man kan være heldig, at man kan hitte den ved radiator og andre varmekilder. De er vekselvarmere, og det vil sige, at de vil opsøge varme. De kan se varmebilleder. Det er deres måde at se tingene på. Så radiator, køleskabe, kompressoren osv., hvor der er ekstra varme, det er det, man skal lede efter den. Men de kan dukke op mange andre steder end hos en selv. De fandt den på en radiator. Jeg fik jo et brev fra vores udlejer, hvor der står simpelthen, at om 8 dage, der skulle slangen være ude, og det er 14 dage siden. Det er jo ikke første gang, slangen har været ude. Den har faktisk en gang selv fundet ud af buret, men ikke fundet hullerne i gulvet eller væggen. Men det var en tam slange. Vi havde den jo tit op, altså vi havde den ude hver dag. Vi konfronterer Erik med følgende udsagn fra dyrehandleren. Der stikker af, kan kun klantes ejeren. Det er kun ejeren, der kan klantes, for at de stikker af. De har ikke været forsvarligt lukket af. Jamen, det... Erik, har du lige brug for 2 minutter? Ja. Erik, er du okay? Nej. Jeg skal i hvert fald ikke have kæledyr igen.